Jeg har altid haft lyst til at sætte ting i stand og undgå at smide noget ud. I think that one thing will never change. Our values, because they are our DNA. Borg har udviklet sig meget igennem årene, og jeg vil sige, at i dag er Borg en utrolig professionel samarbejdspartner i øjenhøjde. Borg startede egentlig som et elektromekanisk værksted i Rudkøbing på Langeland, og vi lejede et lille lokale hos et firma, der handler med byggematerialer. Vi tænkte, min kone og jeg, at vi kunne lave et elektroværksted der, og så kunne vi leve af det, og derfra er virksomheden så udviklet sig ganske utroligt. Vi købte Borg i 2017, og Borg var i en situation, hvor de var på udkig efter en ny ejer, som også ville arbejde med den på den længere bane. Og da vi kom ind i Borg, der var det en veldrevet, spændende virksomhed med mange medarbejdere, men måske trængte til at komme til det næste niveau og være en rigtig stor håndværksvirksomhed til at så blive industrialiseret. Borg købte for et par år siden en ny virksomhed, som passede rigtig godt ind i den strategi, der er lagt for Borg netop at transformere og få en større andel af det europæiske marked for autodele. Jeg kunne godt lide reparation i det hele taget. Derfor passede det her med at recirkulere tingene. Det passede rigtig godt. Det var ikke overhovedet trendy på det tidspunkt. Sustainability is really a key part of our strategy. Thanks to remanufacturing, we emit 60% less CO2 to atmosphere compared to the new production. I forhold til leverandørvalg, så betyder det jo rigtig meget, at det er mindst muligt miljøbelastende. Altså allerede fra starten af har det været vigtigt for os, at kunden føler sig godt behandlet. Vi har i Borg en leverandør, som både er innovativ og lyttende til at sikre, at vi tror på, at der også er en fremtid sammen med os i de næste 50 år. Borg Automotive er en fantastisk virksomhed, hvor medarbejderne får lov til at udvikle deres talenter, og hvor jeg er sikker på, at de trives. I think this is the biggest strength in Borg, that we take care about our diversity and we respect each other. Om 50 år, der ser jeg Borg stå som en af de allerstærkeste leverandører af komponenter og dele til autosegmentet i Europa, fordi netop cirkulær økonomi kommer til at fylde så meget for os alle sammen. Jeg mener, at fremtiden ser meget lovende ud for selskabet fremover. In Borg, you are the most important part.